Kender du til stresssymptomerne? Måske du tænker, jeg kender måske nogle af dem. Spekulerer du på, jamen, hvorfor søren er det, jeg skal lære de her stresssymptomer at kende? Det skal du, fordi du skal lære at lytte til din krop, så du ved, hvornår det er, at du skal stoppe op, hvornår det er, at du skal reagere. Og vi arbejder jo lidt med forskellige metodikker, forskellige måder at gruppere på. En af dem, som egentlig er ret simpel at kunne huske, det er lidt ligesom lyskrydset. Netop de grønne signaler, de gule signaler og de røde signaler. Og desværre også, når det går helt i sort. Nu tænker du måske, jamen jeg sover faktisk dårligt om natten. Eller jeg har tanker hele tiden. Hvor ligger den placeret henne? Det er oppe i det gule felt. Så der skal du også til at være opmærksom, du skal til at stoppe op. Og i situationen med, hvor du siger, jamen de signaler har jeg, men jeg er faktisk også begyndt at glemme ting. For man kan godt have flere symptomer i de forskellige kategorier. Den her med, at jeg begynder at glemme ting, så er jeg oppe i det røde felt. Så ja, du skal lære dine symptomer at kende, fordi det giver dig en mulighed for at stoppe op. Det giver dig en mulighed for at få balance i tingene igen. Har du spørgsmål til det her, og du gerne lære at forebygge, så kan du altid lige give et kald. Du kan også kigge nærmere ind på hjemmesiden. Og telefonnummeret står også her, lige i siden af videoen. Og ellers så er det 60 71 25 30. Og så vil jeg bare ønske dig en rigtig dejlig dag.